arbejdsglæde. Det har jeg glædet mig rigtig, rigtig meget til. Det er det, jeg ved mest om, og det jeg er allerglad for at fortælle om. Hvad fanden skal I med arbejdsglæde? Ikke? Når man er jobsøgende, så handler det vel bare om at få et arbejde. Ikke? Det er vel ikke så vigtigt, at man har arbejdsglæde. Og det tror jeg faktisk lidt er en fejl. Og jeg tror faktisk lige præcis der, hvor man er ude og leder efter sit næste job, lige præcis der er et fantastisk tidspunkt at tænke lidt over, hvad er arbejdsglæde for mig? Og hvordan kan jeg finde ikke bare et job, men et job, som jeg bliver glad for? Fordi det her med arbejdsglæde har en vanvittig stor indflydelse på os. Og det er det, jeg gerne vil sige lidt om i dag. Og jeg håber, jeg kan give dig 3 ting. For det første noget viden om, hvad det her arbejdsglæde er for noget. Hvad er det, der giver arbejdsglæde? Hvad er det, der ødelægger vores arbejdsglæde? Hvorfor er arbejdsglæde så vigtigt? For det andet, hvordan kan du bevare, om jeg så må sige, arbejdsglæden i jobsøgningsprocessen? Det der med at søge arbejde er jo nærmest et fuldtidsjob i sig selv. Hvis du går kold i den proces, hvis det bliver sådan en proces, som er hård og tung og ubehagelig og træls og drænende, så er det sgu svært. Hvis du kan holde energien oppe, hvis du kan sige, det der med at søge job, det er faktisk lidt sjovt. Hvis du kan gøre noget for at bevare energien i den proces, så tror jeg, det går meget bedre. Og sidst men ikke mindst, hvordan finder man ikke bare et job, men det glade job? Hvordan kan man, altså, i alle jobannoncerne står der jo, at vi er en arbejdsplads med fokus på trivsel og humor og sådan noget. Hvordan ved man, om det passer? Hvordan ved man, om det der rent faktisk er et job, som du bliver glad for? Og ikke bare et job, som du vil have at stå op til hver morgen. Fordi hvis I spørger mig, så det der med at bare finde det næste job, det er en fejl. Man skal finde et job, man bliver glad for man skal bruge rigtig, rigtig meget tid der. Så det er det, jeg gerne vil give jer her frem til klokken 12, hvor jeg skal være færdig. Er det ikke sådan? Ja. Lige præcis. Lyder det som en plan? Ja. Cool. Lad mig lige, bare lige for at høre, hvor mange af jer har prøvet på et eller andet tidspunkt at have arbejdsglæde? Yes, alle sådan. Hvor mange af jer har prøvet på et eller andet tidspunkt at mangle arbejdsglæde? Men ja, alle igen. Men næsten alle i hvert fald. Ja. Fedt. Eller ikke fedt, men altså ikke. Og det er jo lidt sjovt, at vi alle sammen, vi ved jo, hvad det er, det her arbejdsglæde. Vi ved, hvad det gør ved os, når vi har den, og når vi ikke har den. Bare så I ved, hvem pokker jeg er, så jeg lige præsenterer mig selv lidt. Jeg kommer oprindeligt fra IT-branchen. Jeg er uddannet ingeniør, men bare rolig, jeg er kommet over det. Jeg var i IT-branchen i omkring 10 år. Jeg er uddannet cand.scient i datateknologi fra Odense Universitet tilbage i 94. Var i IT-branchen i omkring 10 år. Var blandt andet med til at starte mit eget IT-firma, hvor vi fokuserede rigtig meget på at skabe en glad arbejdsplads. Det var det vigtigste for mig. Da mig og mine 2 medstifter, vi startede den her arbejdsplads, og det lykkedes rigtig, rigtig godt. Vi var et lille konsulenthus, voksede ret hurtigt til at blive 20 mand, og så solgte vi firmaet. Nå, det er altså ikke mig, der har solgt Den Blå Avis, det er ikke mig, der har solgt Skype, jeg er ikke milliardær, okay? Bare lige så ved det på plads, ikke? Men så forlod jeg der, da vi solgte vores firma, så tænkte jeg, der er noget andet, jeg skal lave. Jeg vidste ikke helt, hvad det var, men der er et eller andet, jeg skal. Jeg vidste det ikke. Men så kom ideen til mig, jeg skal sprede arbejdsglæde. Så i 2003, der stiftede jeg mit nuværende konsulentfirma, som hedder Arbejdsglæde Nu. Vi har lige haft 10 års jubilæum her. 1. maj 2003, der havde vi vores første betalende kunde. Så vi har lige haft 10 års jubilæum. Og det vi gør, vi er 4 mennesker i firmaet, og det vi gør, det er, at vi tager ud og holder workshops, foredrag, kurser og ledertræning om arbejdsglæde. Og det gør vi i Danmark, og det gør vi i hele verden. Og vi gør det for store virksomheder og små virksomheder. Vi gør det for banker og børnehaver. Vi gør det i det private og offentlige. Og det gør vi, fordi vi synes, det her med arbejdsglæde, det er så vigtigt. Her om 14 dage, så skal jeg til Chile for første gang og holde foredrag. Og når jeg har været der, så har jeg holdt foredrag i 30 lande om arbejdsglæde. Det er helt vildt fedt. Og når jeg laver det her, så er det fordi, at arbejdsglæde har altid været en personlig værdi for mig. Det her med at skulle stå op hver morgen og tage på et arbejde, som jeg ikke kan lide, det har jeg aldrig nogensinde givet. Jeg gik ind i IT-branchen, fordi jeg var fascineret af programmering og computer. Jeg forlod den igen, fordi jeg var blevet lidt træt af det. Jeg laver det her, fordi jeg synes, det er så hamrende vigtigt, at man kan lide det, man laver. Så det er det, vi gør. Vi har skrevet nogle bøger om det. Det her, det er den første. Happy Hour fra 8 til 16, som jeg skrev tilbage i 2007. Og den er nu udkommet på 9 sprog, blandt andet kinesisk og vietnamesisk og spansk og hollandsk. Og den er lige nu ved at blive oversat til sprog nummer 10, og det er hindi. Det synes jeg er helt vildt cool. Så hvis man er ved at tage arbejdsglæde og gøre til en eksportvare. Men lad os starte med, og det er jo lidt interessant det der med at tage til udlandet. Fordi ordet arbejdsglæde findes kun på de skandinaviske sprog. Det synes jeg er lidt skægt. På dansk hedder det arbejdsglæde,
På svensk hedder det arbejdsglædje, på norsk hedder det arbejdsglæde, og på finsk hedder det tyrølo. Og så findes det ord ikke på andre sprog i hele verden. Jeg har tjekket. Der er ikke noget, der hedder arbejdsglæde på fransk, det findes ikke på spansk, det findes ikke på engelsk, det findes ikke på tysk. Det findes slet ikke på tysk. Arbejdsglæde er faktisk relativt lav i Tyskland, det er ret interessant. Jeg gik på Google for at søge, jeg tænkte arbejdsfreude. Altså der må der være noget, der hedder arbejdsfreude, ikke? Og jeg fandt ud af, at ordet findes, men det er meget sjældent brugt. Der står en ordbog, hvor man kan se, hvad ordet betyder og hyppighed. Og det er meget sjældent brugt på tysk. Da jeg tastede ind i Google arbejdsfreude, så kom Google op og sagde, did you mean arbejdsfreie? Fri fra arbejde. Jeg synes, det var lidt godt. Så det er et meget skandinavisk begreb, det her. Og vi har det, jeg tror ikke, det er noget tilfælde, nu skal man ikke passe på ikke at lægge for meget i sådan noget. Men jeg tror ikke, det er et tilfælde, at vi har det her ord på skandinavisk, og at de ikke har det i resten af verden. Jeg tror, vi har det, fordi vi har fokuseret, i hvert fald i 40-50 år nu, på at skabe gode arbejdspladser. Det er virkelig et fokus for langt de fleste danske arbejdspladser, at det skal være et godt sted at arbejde. Og det er noget, vi gør rigtig, rigtig meget for i Danmark og i resten af Norden. Og den tradition mangler fuldstændig i resten af verden. Når jeg kommer til udlandet for at holde foredrag, så ikke alene har de ikke noget ord for det her med arbejdsglæde, men nogle gange så har de slet ikke forstået, at det overhovedet kan lade sig gøre at have et job, man kan lide. Jeg snakkede med sidst jeg var derovre, snakkede med en amerikaner, som sagde, well, of course I hate my job, that's why I get paid. Og det synes jeg, altså, og den holdning møder man rigtig mange steder, at folk ligesom siger, jamen selvfølgelig er arbejde surt, det skal det være, så det er bare, og det synes jeg er rigtig, rigtig sødt. Der er vi skandinaver langt foran resten af verden, og det skal vi endelig holde fast i. Ellers så ender vi bare ligesom japanerne. Jeg var i Japan og holdt foredrag i december måned for første gang, og der fortalte de mig, at der har de ikke noget ord for arbejdsglæde. På japansk er der et ord, der hedder karoshi, som betyder død af overarbejde. Det skal man lige tænke lidt over, ikke? Så vi skal endelig holde fast i den her arbejdsglæde. I øvrigt, når man kigger på arbejdsglædemålinger, som sammenligner forskellige lande, så kommer de skandinaviske lande altid ud i toppen. Og det land i verden, som har den højeste arbejdsglæde, er lige præcis. Tag den, Sverige. Så det skal vi endelig holde fast i. Vi har en rigtig, rigtig god og lang tradition der. Det må vi endelig ikke give slip på. Det synes jeg desværre lidt, vi er ved at gøre. Når man kigger på, hvordan udviklingen i arbejdsglæde er i Danmark, det har været siden finanskrisen startede, så er arbejdsglæden i Danmark for første gang i mange, mange år faldende. Der var en overskrift i Børsen i 2011, som hed arbejdsglæden i Danmark historisk lav. Det skal ses i forhold til, at vi stadigvæk er nummer 1 i verden, men den er altså for første gang nogensinde på vej ned, og det er fordi, at vi er begyndt at stramme op på rigtig mange arbejdspladser. Der bliver løbet hurtigere, der bliver sparet, der bliver fyret, og det skal vi passe på, at vi ikke mister arbejdsglæden, fordi vi er altså verdensførende, det skal vi blive ved med at være. Så kommer det gode spørgsmål. Hvad fanden er det, der giver arbejdsglæde? Hvad skal der til? I har alle sammen prøvet at have det, så vi før. Så når du nu skal ud og lede efter dit næste job, hvad er det, du skal sikre dig er i det her job? Sådan, så du får ikke bare et job, men et job, du bliver glad for. Det vil jeg gerne lave en lille øvelse om. Så rejs jer lige op.